Jamen i hvert fald, altså hvis vi har til at starte med, så ser vi storyboardet, ikke? Det har vi ikke. Storyboardet. På åbningsskud og der med det skide Åbningsskud. Ja. Og så går vi Men i hvert fald, så skal den fade over til scene 2. Altså, jeg synes, at personligt igen. Altså, det klip, det kan sagtens foregå, fordi den er blevet præsenteret, den er blevet... Og så, jeg ved ikke, zoom det. Og så skal han hælde mælk i også. Ja, mælk, og så tager han en te, og så... Hvad? Hey! Ej, du skulle se den film i går, hvis du ikke så den. Ej, det var bare den fedeste film på DR1. DR1? Ja. Men altså, det var ham manden, ikke også? Det var Richard Gere, ikke også? Og så var det Julia Roberts. Okay, Richard Gere? Ja. Ja, så, fordi det er hende luderen, ikke også? Og så bliver han totalt forelsket i hende faktisk på et tidspunkt, ikke også? Men så en ven, han var bare det største svin, ikke? Fordi så finder han over i han var totalt meget. Og det er det ikke, fordi og hun bliver og så, altså han bliver Kaffe! Ikke? Hey igen. Altså. DJ Alligator. Og du skal lige have med kaffe. Men altså DJ Alligator, det er faktisk det samme. Jeg er til en helt anden musikgenre. Jamen, ud af det kan man jo godt vil have UFO hjemme med Ramstein. Han spiller bil, ikke? Og så han der amerikaner, han kan jo ikke finde noget at køre med ham tilbage. Ja, men Ja, nej. Jamen, det er ham der ven, ikke? Så... Okay. altså spurgte bare frem på det. Nej.